Nu vil jeg bevise Pythagoras sætning, som siger, at i en retvinklet trekant, som i den her, er a i anden plus b i anden lige med c i anden. Og det kan jeg bevise ved at sætte trekanten ind i et kvadrat, som her, hvor det så laver en mindre firkant inde i midten. Og jeg starter lige med at antage, at den lille firkant også er et kvadrat. Hvorfor, det kommer jeg lidt nærmere ind på senere. Men for at kunne bevise Pythagoras sætning ud fra den her tegning, der bliver jeg nødt til at se på på arealet af det store kvadrat. Og det kan jeg gøre på to måder. Den første måde er ved at se på det, der er inde i kvadratet. Og det er jo blandt andet de her trekanter. Og arealet af en trekant er en halv højde gange grundlinje. Og derfor må arealet af den her trekant altså være en halv AB. Og så er der den lille firkant herinde. Arealet af den, det må være c i anden, fordi at arealet af et kvadrat, det er den ene side ganget med sig selv. Og så kan jeg så lægge det sammen og sige, at der er 4 trekanter i det store kvadrat, og der er den lille firkant. Og det regner jeg altså videre på, så jeg får 2AB plus c i anden. Det var den ene måde, jeg kunne regne arealet ud på. Den anden er ved at se på sidelængden af kvadratet. Og sidelængden, den er a plus b. Og så kan jeg skrive a plus b i anden. Og sige, at det er arealet af kvadratet. Og når jeg har det, så kan jeg bruge en kvadratsætning til at skrive, at a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Så det her, det er også lige med arealet af kvadratet, ligesom det her er. Og derfor kan jeg sætte lighedstegn mellem de to, så der står 2ab plus c i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Og så går 2ab ud med hinanden, og tilbage har jeg c i anden er lige med a i anden plus b i anden. Og det er jo sådan set Pythagoras sætning. Men for at jeg kan bruge det som bevis for Pythagoras sætning, er jeg nødt til at bevise, at det herinde også er et kvadrat. Og det kan jeg gøre ved at se på vinklerne i kvadratet. Og hvis jeg starter med at kigge på den her vinkel, den kalder jeg vinkel AED. Når jeg skal finde ud af, hvad alle vinklerne er i trekanten her, så kan jeg bruge min viden om, at vinkelsummen i en trekant altid er 190 grader. Så jeg kan sige vinkel AED plus V, som jeg så kalder den her vinkel, plus 90, fordi at den sidste vinkel, den ved jeg er 90 grader, fordi at det er en retvinklet trekant, er lige med 180. Og det kan jeg så skrive videre på. Minus V. Og så kan jeg til sidst ende ud med vinkel AED er lige med 90 minus V. Og det skriver jeg så til her, 90 minus V. Og så kigger jeg på den lige vinkel, som er her. Og der kan jeg igen bruge min viden om, at vinkelsummen i en lige vinkel altid er 180 grader. Og så kan jeg skrive, at vinklen her, som hedder 90 grader minus V plus x, som jeg kalder den her vinkel, plus V, som er den her vinkel, er lige med 180. 90 grader minus V plus x plus V er lige med 180. Så går minus V og plus V ud med hinanden, og så har jeg 90 grader plus x lige med 180. Og så ender jeg ud med at have vinkel
x er lig med 90 grader. Og derfor er det et kvadrat, fordi at vinklen her er 90 grader.